Hey, it's your boy, and your boy's posting on his second channel today. Jeg postede meget på den der second. Nu, lige nu så tænker jeg sådan, jeg kommer Red Dead i 5 dage stræk, så tænker jeg sådan, hey, så der kommer Red Dead, så jeg tænker, lad mig opnå noget Dragon Ball. Hey, længe siden, jeg gør det på en ny måde. Prøv på den her måde, hvor egentlig jeg er bare her og bare sidder og snakker. Og det er hvad jeg så, at jeg kunne FIFA gøre det der. Så lad mig prøve det med Dragon Ball. Til de allernyeste, der ikke vidste, jeg har haft den her kanal, ikke? Var sådan, welcome to my second channel, så remember to subscribe. Lad os prøve at ramme 200 på den her, og så ser vi an. Lad os prøve at ramme 200 på den her, så går vi efter 300, så går vi efter 400, så går vi efter 5. Og så kører vi videre. Jeg har ramt 1000 på min main, ikke? Det er så vildt. Så vildt. Og jeg ved, at jeg ikke har lavet mine soft specials endnu, og det skal jeg have gjort. Når Patrick kommer, så skal jeg optage mine soft specials i det hele taget, ikke? Så det glæder vi os til. Det glæder vi os til i det hele taget. Så det bliver nice. Det bliver nice. Og ja, hvad det hedder, så optager vi den ene soft special. Måske kan vi begynde at lave de andre. Lave den anden, og så til sommer, så laver vi det. Så må vi lege, så skal vi lege en halv. Jeg vil forklare, hvad min soft specials er, ikke? Jeg vil egentlig, hvad nu der, min første soft special, en af mine soft specials, det er, at vi laver en livestream, hvor jeg ryger en tismøjs med en af mine kammerater, og jeg tror, det bliver mig og Patrick, og så laver vi en lang, lang stream, hvor vi bare... Så det er min plan i hvert fald. Det er min plan i hvert fald, så det er... Så det bliver nice. Oh shit, jeg har ikke så meget strøm på min freaking MacBook, så jeg må hellere lige gå ud og hente min oplader, både til også til telefonen. Så jeg trying the new format. Ja, jeg ved godt, jeg ikke sidder gamer, men jeg har nogle pre-record gaming videoer, som jeg har, så jeg har gamer. Og det er den anden side, så ikke. Så jeg tager fra min oplader, for den oplader lige iPad'en. Tager lige opladeren til computeren. Så det er den anden sæson. Når I ser den her video, så har jeg udgivet et banger-afsnit på min main, ved du hvad, af Smuk Talk med Pravin. Jeg lige tjekker det igennem, og det er egentlig fucking fedt afsnit. For jeg kan ikke lige huske det. Jeg kan huske, at jeg så det igennem og tænkte sådan fedt. Glæder mig til, at det kom ud. Og det er egentlig blevet sindssygt. Jeg havde lige næsten set det færdigt. Og så så tænkte jeg sådan, jeg må huske at lave noget. Jeg sad og ventede på. Jeg sad og så det imens. Jeg sad og downloadede de andre filer der til min harddisk, til den her, ikke, så jeg skal... Og så har jeg set, at jeg har Undertale, og jeg er ked af at sige det, men Undertale bliver nødt til at slutte, hvor jeg ikke snakker med Torbjørn mere. Så vil jeg hellere bare lige lave en ordentlig afslutning, men jeg gider ikke have cam på, så det er mere sådan, så vil jeg hellere bare smide det op, og så lad det køre. You know, der er en ting er med Torbjørn, ikke? Jeg forstår godt, at Torbjørn synes det er hårdt. Op til, at der var en dag, hvor vi skulle grinde, og vi skulle slå en rekord, ikke? Hvad det hedder. Og vi lavede 21 videoer på en dag. Okay, det var også ekstremt. Det vil jeg også gerne indrømme. 21 videoer på en dag, det kan jeg også godt huske. Men det var sgu også meget for mig. Men jeg var også en anden person dengang. Jeg går ikke op i grind-rekorder mere. Var sådan... Fordi nu er jeg 26, og nu er der ikke tid til, nu kan jeg ikke bare grind lige så meget, nu kan jeg ikke bare grind det. Også fordi jeg har mere stabil, ikke? Og så har jeg en masse pre-record, som jeg hellere vil have ud først. Så hvad nu det hedder, så update på harddisken har sparet 800 sammen til harddisken i den her måned. Det troede jeg, at jeg ville have sparet 800 sammen.
hvis jeg skal forklare det sådan, ved du det, men jeg ved, sammen, men så er der en, der har lånt 500 ved navn Omar, der har lånt 500 af mig, og så har jeg ikke fået dem tilbage. Så egentlig så, ved du det hedder, så egentlig så havde, fordi jeg planlagde, at jeg skulle have 800 med pant og hister her og plus, der skulle, så lige hævet 150 og så videre, men så var der en, så skulle han låne, så jeg aldrig fik hævet de 500 til mig selv, så jeg skal, så er jeg på 0 der. Men ved du hvad, jeg tager mig sammen og starter det hele om, ved du det hedder, forfra, ikke ved du det, fordi det der, og så mit mål er, ja, inden februar, så skal jeg have 800 til der vores, hvad nu det hedder, inden februar, der, og jeg så hæver, og jeg så skal hæve 500, og jeg skal samle flasker helt vildt vej igennem, og det er, hvad nu det er, det altså, 5.000 er meget færdigt, 5.000 er meget. Min far, mine forældre, de, jeg prøver stadig at forklare mine forældre, hvad er det, jeg skal spare op til, og så videre, ikke, og de er sådan der, men hvad er det, du sparer op til, hvad nu det er, ja, jeg sparer op til, jeg kan redde i harddisk, jeg kan redde mine videoer. Det tager lang tid, men du der. Og som sagt, ikke, hvis jeg får mig et job, ikke, så behøver jeg ikke at stresse over de der stress over så meget der, ikke? Jeg håber, jeg kan få et arbejde her i år. Så det tror jeg også, jeg kan, hvis jeg tager mig sammen nok. Jeg skal starte praktik her i næste måned. Jeg ved ikke hvornår, men det kan jeg lave nogle videoer om, hvor jeg er der. Og så egentlig, hvornår kommer jeg til, nu poster jeg kun én video her om dagen, ikke? Før postede jeg 2. Når jeg postede her, ikke? Nu er det bare sådan, hvad du hedder. Lad mig poste én gang om dagen i lang tid, ikke? Og så når jeg føler for det, så switcher jeg det op til 2 videoer igen. Så det er altid noget der. Så jeg er, så det er så altid noget der. Så det er, hvad nu der. Men ey, du bor her, og egentlig med Smoke Talk, ikke, hvad nu det hedder. Jeg har optaget helt til 11 part 2, men jeg tror 11'eren skal lige skal have en part 3, før vi optager 12'eren, for den, fordi de her, de er fede. Så det er, så ja. Jeg fik ikke fortalt det med noget, men den anden, hvad det hedder, så special, det er egentlig, at jeg skal lave en koncertvideo, en live performance video, hvor jeg synger en masse sange, hvad det hedder, som altid gør, uden du, hjerter og smileys, geo, og så imponerer skal jeg også performe, og så skal jeg performe en hel masse nye sange. Jeg tror, at vi skal lave en trackliste. Vi skal have nogle sange, som jeg ikke engang har hørt endnu på den der. Før vi udgiver den, så det før vi udgiver sangen, så skal den her komme først. Bare lige hurtigt live i det hele taget. Så ja, det er min plan i hvert fald. Jeg har stadig min YouTube lige her. I don't know, hvis jeg skal lave Pokemon Go video igen, men det var easy. Men jeg har overvejet at begynde at lave Dokkan video i stedet for, ikke? Og så slikke dem op på main, ikke? Men jeg, så skal jeg starte med. Jeg skal begynde at spille Dokkan igen, ikke? Så skal jeg begynde at spille Dokkan igen, og det tror jeg også godt, og så skal jeg lige starte forfra, og så skal jeg lige starte her. Og jeg tror, efter jeg har optaget den her video, så bliver jeg nødt til at streame jer. Og så tænker jeg, det bliver ordentligt hygge. Vi kommer til at hygge os rigtig meget, jeg kommer til at streame mere i dag. Den dag jeg optager den her video, som er den 18. januar lige nu. Egentlig fordi jeg har nogle videoer, der bare skal, jeg har lige det her i forvejen, men jeg håber, I kan lide det nye format, for jeg ved, at videoen er ved at slutte. Så hvad nu det hedder, og jeg selvom det er Dragon Ball, ikke, så har jeg ikke optaget, så har jeg ikke snakket om Dragon Ball. Måske til næste Dragon Ball video, så skal jeg lave en, hvor jeg snakker om Dragon Ball. Eller anime i det hele taget, så det kunne egentlig være det. Men your boy has been grinding. He has been grinding. Så det var egentlig for det, jeg kan sige for den her video. Husk at like, subscribe, og så ses vi i min næste video. Fam.